Jeg har valgt værket Straight af Ai Weiwei. Det er 6x12 meter, og det er lavet af Ai Weiwei, som er født i 1957. Materialerne er stål, som er fundet i 2008 efter det jordskælv, som var i Kina, og det er færdiggjort i 2012. Værket har forskellige placeringer, og det er lagt alt efter hvilket sted man er henne, da det er personalet på de forskellige museer, som lægger det ud, så det er forskelligt afhængig af, hvorhen man ser det. Straight er en skulptur, og det er lavet af 150 tons sammenkrøllede stænger af jern, som er fundet efter jordskælvet, og det er så rettet ud ved håndkraft. Det varierer i højde og form, fordi det er de forskellige steder, man lægger det, og det er rustfarvet, altså den originale farve, og skaber sådan bølger hen af skærmen, som man kan se her, og også herude. Skulpturen har meget taktile egenskaber, fordi den er sådan enkel i sit udtryk, men alligevel så er den sådan enormt detaljeret, når man kigger tættere på den, da alle de forskellige længder, de giver bevægelse og liv, og man får lyst til at gå hen og røre ved den. Også når man ser på det tætte billede her, alle de stænger, som ligger. Man får lyst til at gå hen og kigge på den og se, hvad det er for noget. Ja, det er et anderledes materiale, i dette som det er stålrør, som er genbrugt i en anden sammenhæng, end det var før, og endda har man brugt noget, som egentlig burde være til at smide ud, eller man i hvert fald ikke kunne bruge mere, eftersom at det er efter et jordskælv. Ja, og de rustne og rå overflader, de giver et organisk udtryk, fordi de skaber bølger i løbet af hele vejen hen ad værket, som vi kan se her, og især er det tydeligt på det her billede. Det giver et modspil til det her meget sådan rå og kolde materiale, som selve jernet egentlig er. Ja. Og skulpturen den virker massiv og tung, som om den har en stor massefylde på grund af det her jern. Og der er overhovedet ikke noget mellemrum mellem nogle af rørene, så den virker meget massiv og meget tung, fordi de er så tæt sammensatte. Men fordi den så er så flad, så giver volumen ligesom modspil til massefylden, fordi den er meget lang og sådan bred og meget flad, men den fylder ikke særlig meget i højden. Og farven er rustrød og brun, sådan ligesom den originale farve. Det er det, der er på jernrørene, og den er sådan meget diskret, og den kalder ikke på opmærksomhed. Altså farven får værket til at virke meget sådan robust og meget realistisk, i forhold til hvis nu det for eksempel var en farve som gul, fordi rustfarven også er med til at skabe den her lys- og skyggekontrast, som I kan se hernede og herhenne. Det er ikke lige så markant, som hvis det for eksempel var en primær farve som gul, hvor at lyset ville være meget lyst her på de flade steder, og så meget, meget mørkt hernede. Kompositionen i skulpturen er, at det er en meget stor skulptur. Den er helt firkantet, meget skarp ude i linjerne, som vi kan se herude. Altså sådan helt firkantet og meget flad. Og samtidig så er selve formerne inden for firkanten meget organiske, fordi de er skabt af de her bølger og buer, som selve rørene de laver. Og alle de her bølger og buer, de er ligesom ikke sådan symmetriske eller rytmiske. De er meget tilfældige, og det bliver så opvejet af den her skarpe kontur i firkanten, som alle de her fuldstændig lige jernrør, de også er med til at gøre, at de virker meget stramt og roligt, fordi skulpturen er så flad. Skulpturen har ikke som sådan nogen primær synsvinkel. Den kan ses fra alle sider, og den indbyder også beskueren til at gå rundt om den. Og den er så forskellig i udtrykket, alt efter hvorhen man ser den fra. Og fordi man også er hævet over skulpturen, som vi kan se på menneskerne herover, fordi at vi er jo meget højere end skulpturen, og samtidig så er skalaen så stor, så det også indbyder igen til, at man har lyst til at gå rundt om den, og man har lyst til at se den fra forskellige vinkler. Og det bliver så yderligere understreget, at skulpturen er så åben, fordi den fylder hele gulvet og inddrager beskueren, ved at man kommer ind i rummet, man ser en skulptur, og man får så lyst til at gå rundt om den, kigge nærmere på den, endda også røre ved den. Teknikken i værket er også ret speciel, fordi at det er forskelligt alt efter hvorhen man ser det, fordi det er de ansatte på museet, som lægger rørene ud. Det er ikke Ai Weiwei selv, der lægger dem, men de bliver så lagt ud, og derfor så er det så forskelligt på hvilket museum man ser det. Også fordi at genstandene er sådan
fabrikant fremstillet, og normalt ikke sådan materialer, som man lige vil bruge til at lave sådan en her skulptur, også især fordi de så har været under jordskælv, og derfor så ser det rigtig detaljerigt ud, selvom det ikke er ens alle de steder, du ser det fra, og det varierer meget. Og så kan man så samlet sige, at materialerne og formen, de udgør altså sådan en meget massiv skulptur, som har rigtig mange elementer i modspil til hinanden. Altså de meget sådan kolde og rustne rør, som er helt lige og rettet ud, og de her rør, de skaber så sådan bløde og organiske og bevægelige former inden for den her helt lige og stramme firkant. Og så har vi også den der med, den er enormt sådan tung, den har enormt stor massefylde og virker meget massiv. Så i forhold til sådan, at dens volumen er asymmetrisk i forhold til, at den er så bred og flad, men ikke særlig høj. Og hvis man skal kigge på skulpturen i forhold til hvad man kan sige, samfundet og det sociale, så er det jo de her krøllede jernrør, som normalt bruges til at understøtte væggen i et betonbyggeri. Og Ai Weiwei, han har så fundet de her stænger helt sammenkrøllede, og han har så købt dem, hvor at der hvor det voldsomme det jordskælv, det skete den 12. maj 2008, og det medførte, at et stort antal skoler og andet almindeligt boligbyggeri kollapsede, og næsten 90.000 mennesker omkom. Jernstænger, de udgør så det her jordskælv, som vi kan se her. Altså sådan ligesom et forsøg på at vise den her tragiske historie, som jordskælvet medførte. Og det var især det med, at det er et stort antal skolebygninger, som kollapsede under jordskælvet. Og derfor døde der et rigtig højt antal børn, samtidig med at regeringsbygningerne stadig stod oprejst. Og det har Ai Weiwei så kritiseret meget, fordi han mener, det er byggesjusk, og at det ikke er fair, at skoler og almindelig boligbyggeri skal være dårligere bygget end myndighedernes bygninger. Og udover den her kritik af byggesjusket, så var der også i sådan befolkningen stor frustration over, at regeringen de ikke opgjorde de officielle dødstal, altså de prøvede at tone det ned og gøre det mindre end det var. Så myndighederne de ligesom søgte at nedtone katastrofens omfang, og de påtog sig overhovedet ikke ansvaret for bygningernes kvalitet, ligesom de officielle dødstal slet ikke matchede alle de forældre, som manglede deres børn. Så i slutningen af 2008, der besluttede Ai Weiwei så at begynde en undersøgelse af, hvor mange børn der egentlig var omkommet. Og sammen med en masse andre frivillige, så skabte han Citizens Investigation, der kontaktede myndighederne og talte ligesom med borgerne i området for at få sat tal og navne på børnene. Og det netop det her engagement, han har haft i projektet, som har været årsag til, at myndighederne har fået så meget fokus på hans aktiviteter. Og det her politiske arbejde er meget kontroversielt i Kina, også fordi han har opdateret mange indkommende tal på sin blog, som så blev lukket ned i 2009, efter han havde lavet et indlæg, der fortalte om, hvordan han blev overvåget og telefonaflyttet af politiet. Også på den blog havde han også kritiseret myndighederne, og at de ikke havde taget ansvar for boligbyggeriet. Og så kan man så sige, at titlen Straight ligesom står meget stærkt i kontrast til det, som skulpturen rent faktisk omhandler. Altså de meget før sådan helt krøllede jernrør, som nu er blevet rettet helt ud. Og så danner de alligevel det her mønster, som minder om det, som vi kender på en Richterskala, og som ligesom udgør, hvor kraftigt et jordskælv er. Og det sætter på den her måde fokus på jordskælvet. Også fordi, at titlen er så meget i kontrast til selve det, som et jordskælv egentlig skaber. Han tager også det her meget kontroversielle emne op, som det er i Kina, når man kritiserer myndighederne og autoriteterne, og man kan også sige, at han med skulpturen ligesom sætter fokus på jordskælvet og siger det sådan straight out, og viser den virkelige verden, og hvordan det er for befolkningen i Kina. Også ligesom udtrykket sådan to straighten something out, så har han bogstaveligt talt rettet de her rør ud fra noget helt krøllet til noget helt lige, og det kan man også se som et symbol på den retfærdighed, han prøver at give de ofre og pårørende ved at komme ud med den her kritik af myndighederne, og på den måde ligesom prøve at helt bogstaveligt talt rette det ud igen.